吗？Er han død? Nå. Hvad er det her? Et papir? En gåde? Hvad pokker kan det her være? Det er det godt nok mærkeligt. En gåde? Først et død menneske, og nu en gåde? Nå, men hvad siger jeg? Et sted, som alle kan lide. Selvfølgelig! Okay, så er det det her, jeg leder efter. Det er den her bar. Her ser egentlig meget hyggeligt ud. Ja, det er egentlig meget nice. Det er ham, jeg leder efter. Har du set nogle mistænkelige folk her omkring? Jo, jeg har godt nok set en meget mistænkelig fyr her i gang. Han kom med en gåde til mig. Kan jeg ikke se gåden? Det er meget, meget vigtigt. Jo, det kan du godt. Den er lige her. Jeg må se videre på det her ved stationen. Hvad kan det være? Nå, selvfølgelig! Carl. Hvem kan det være? Okay, det her det kommer til at være. Jeg bliver nødt til at komme afsted. Selvfølgelig var det ham, selvfølgelig. Det går over, at man kan finde alt på internet nu om dagen. Jeg har fundet ud af det. Jeg vidste, det var dig. Jeg er klar, så er det en løsning. Overgivet nu. Ellers bliver det grimt. Sjov skid.